Velkommen til Aarhus Universitets workshop temadag om marginaludvaskning og N-modeller. Som nogle af jer måske har opdaget, så har der været fremført kritik af Aarhus Universitets rådgivning af Miljø- og Fødevareministeriet i forbindelse med forberedelsen af Fødevare- og Landbrugspakken. Herunder især, hvordan vi har brugt NS4-modellen og manglende beskrivelse af valget af den model og usikkerheder med mere. De involverede forskere fra det Nationale Center for Fødevare og Jordbrug og det Nationale Center for Miljø og Klima, det sagde DCE, alle de forskere, som har arbejdet med det på baggrund af deres forskning, står ved, og det har de skrevet forskellige medier, at vi har leveret den rigtige rådgivning i forbindelse med Fødevare- og Landbrugspakken. Men de har også skrevet, at vi kunne have beskrevet usikkerhed bedre, valget af modellen bedre. Og de har forholdt sig specifikt på skrift til den kritik, der har været. Men vi har synes, at det var godt med en lejlighed til at mødes med kritikerne ansigt til ansigt, og det er jeg glad for, at man har taget imod. Og så vi kan få drøftet det her i åbenhed. Vi har gennem mange år rådgivet skiftende ministerier, skiftende ministre, skulle jeg måske sige, og Folketing, om landbrugets kvælstoftab og hvordan man kunne regulere det, konsekvensen af forskellige typer af regulering, gødningsforbrug, kvælstoftab osv., herunder forskellige virkemidler. Og vi har beregnet konsekvenserne for kvælstofudvaskning, som så jo er koblet med andre modeller, så man kan sige noget om, at konsekvensen er ude i vandmiljøet. Det er ikke på dagsordenen i dag. I omkring 20 år, så har den rådgivning, vi har givet på det her område, baseret sig på modeller inden for det, vi kalder NLS-typen. Og vi har naturligvis løbende forbedret de modeller, eftersom vi har fået mere viden, flere data og erfaringer om modellerne. Og jeg skal ikke give en anden fuldstændig beretning af hverken 20 eller 30 års rådgivning på vandmiljøområdet. Men jeg vil bare nævne, at i slutningen af 90'erne vedtog man jo politisk at nedsætte landbrugs kvælstofkvoter til under det, der var ellers det økonomisk optimale niveau, ca. 20% under. Det blev så op igennem 0'erne og ind i det her årti kritiseret mere og mere, dels fordi, at det som det blev fremført i hvert fald, overreguleret unødigt kvælstofforbruget, eller reduceret det unødigt steder, hvor det måske ikke var nødvendigt, fordi det enten ikke blev udvasket så meget, eller at det i hvert fald så blev fjernet ud i miljøet, inden det gjorde skade på vandmiljøet, mens det måske andre steder i virkeligheden ikke blev reguleret godt nok, så vi stadig havde for stor og miljøskadelig kvælstoftab. Og det førte så til, at Natur- og Landbrugskommissionen i midten af det her årti foreslog en mere målrettet regulering, hvor man skulle lade landbrug igen bruge økonomisk optimale gødningsmængder, og så sætte særligt ind med en regulering af kvælstoftabet, der hvor der virkelig var behov for det. Og det kunne både være med virkemidler på marken, og det kunne være virkemidler, som skulle fange det kvælstof, der i øvrigt måtte blive udvasket fra bestemte jorder, inden det når ud i vandmiljøet. Og med den nye regering fra 2015, så blev der så igangsat et lovforberedende arbejde, som skulle prøve at se, hvordan kunne man udmønte de der tiltag og målrettet regulering, og den fik så arbejdstitlen Fødevare- og Landbrugspakken. Og i den forbindelse blev universitetet her så bedt om at foretage konsekvensberegninger af en sådan målrettet regulering, forskellige virkemidler og bygget ovenpå, at man vendte tilbage til økonomisk optimale gødningsmængder. Og der brugte vi så NS4-modellen, og den havde været på det tidspunkt allerede brugt flere år før, blandt andet til midtvejsevaluering af VMP3, og var den seneste skud på stammen af den udvikling af modeller på kvælstofudvaskning og på landsplan, som vi har udviklet, ikke? Og vi
vi står selvfølgelig ved, at den rådgivning, den har jo spillet en stor rolle i de politiske vurderinger af, om målrettet regulering var en miljømæssig farbar vej. Og derfor er det også fuldstændig rimeligt, at forskellige interessenter stiller kritiske spørgsmål til vores rådgivning. Herunder kritiserer modellen, brugen af den osv. Og det har vi taget meget alvorligt. Og det er også derfor, at vi er her i dag. Ikke? Vi har som sagt indtil nu ikke fundet, at den kritik, der har været fremført indtil nu, har givet anledning til, at vi ikke kan stå ved vores rådgivning. Det vil vi gerne forklare nærmere. Og vi vil også gerne lytte til kritikken, og der er kommet en opdateret version af kritikken. Jeg tror, den er trygt, der ligger hernede bagved. Og så må vi jo se, hvor dagen i dag bærer hen. Vi har bygget dagen op på den måde, at vi starter med, at nogle forskere forklarer noget mere grundlæggende om, hvordan vi ser det her område, kvælstofudvaskning, marginaludvaskning, hvad har vi af forsøg og data osv., som modellerne bygger på. Det kommer formiddagen til at gå med, og så umiddelbart efter frokost, så drejer indlæggene sig mere specifikt om modellen, modellerne NS3-4 og den kommende NS5, og det her kritikerne kommer på banen også, og vi har på deres anmodning givet dem lidt mere tid end de fleste af vores egne oplæg for, og det er jo det mangler der bare. Men stadigvæk vil jeg sige, at vi vil forsøge at holde en ret stram kadence, fordi det, der virkelig vigtigt er, at vi får tid til en debat til allersidst. Og hvis nogen af jer skulle have det allerførste program, så vil jeg sige, at vi har ændret på den måde, at når vi starter paneldebatten, så får paneldeltagerne ikke ordet igen, fordi så tænker vi, så er der så mange brændende spørgsmål fra salen, at vi går direkte til det. Så hvis I føler, at de under de enkelte sessioner ikke får tid og lejlighed nok til at gå i dybden med spørgsmål eller kritik til indlæggene, så skriv dem endelig ned, så regner jeg med, at der bliver tid til slut. Til sidst skal jeg så sige, at vi har inviteret en uafhængig ordstyrer, nemlig journalist Janni Brixen fra Københavns Universitet, til at styre slagets gang og sikre, at tiden til spørgsmål og debat og kritik bliver delt fair og ordentligt, så alle går herfra og føler, at det har været en god dialog, en god faglig debat. Og det er så det sidste, jeg vil sige, at vi lægger altså her op til en meget faglig debat, hvor vi forventer alle de sten, der er. Kritik, spørgsmål, forklaringer osv. Men vi ønsker altså ikke, og jeg tror, det kan rigeligt fylde dagen, og derfor ønsker vi altså ikke at bruge den til en debat om processen. Hvem der har sagt hvad, hvornår de sidste måneder, og hvad der er foregået på Aarhus Universitet osv. Det har vi beskrevet også. Det har forskerne beskrevet i forskellige indlæg, og det er altså ikke den her. Det er ikke det, den her dag handler om, og det siger jeg ene og alene, fordi jeg er sikker på, at det faglige, det kan rigeligt fylde dagen. Og det har jeg ikke lyst til, at vi ikke får maksimeret det udbytte. Så med de ord vil jeg give ordet til dig, Janni. Tak for det. Tak for det, ja. Og min rolle er jo så at få os styret igennem dagen og sikre os, at dem, der har spørgsmål til oplæggene, I kommer igennem med jeres spørgsmål. Det er sådan, at vi tager de første par spørgsmål, eller de første par oplæg, back to back, og så har vi sat et kvarter af til opklarende spørgsmål. Så marker til mig. Vi har også en mikrofon, der vil vandre rundt. Og når I stiller spørgsmål, så for alles skyld er det en rigtig god idé. Jeg vil bede jer om, at I siger jeres navn og hvor I kommer fra. Sådan så vi ved, hvem der taler. Det er altid rigtig godt for debatten.